forsvarsdepoti. I dag er vi på klinikken på Amager. Jeg hedder Mikas, og i dag vil jeg snakke om lidt gode råd i forhold til hjernerystelse. Kender man en, eller har man selv fået hjernerystelse, så ved man, at det kan være en enormt invaliderende problematik, og man kan have mange følgesymptomer, som kan være enormt problematisk og invaliderende både for ens kognitive funktion, men også ens sociale formål i forhold til at se venner og i forhold til at udføre sit arbejde. En af de ting, som er rigtig vigtige at være opmærksom på, når man har hjernerystelse, det er, hvad man spiser. Vi ved, at der er direkte forbindelse mellem funktionen af mavetarmsystemet og funktionen og kemien, balancen i hjernen. Så det, vi spiser, det er altså også det, vi er, sådan populært sagt. En vigtig ting, når vi snakker kost, er at undgå forarbejdet mad. Det er vigtigt at spise sund mad og hel mad, hjemmelavet mad, noget, som ikke er forarbejdet, hvor mange næringsstofferne går tabt, og noget, som ikke er proinflammatorisk. En stor årsag til, at man rent faktisk får symptomer, er grundet inflammatoriske processer i hjernen. Så spiser man meget inflammatorisk mad, jamen så er det noget, som kan gå ind og støtte den proces, og altså give et negativt kemisk miljø, og derfor udfordre hjernen. Derfor vil man egentlig hellere gå efter at spise relativt antiinflammatorisk, eller i hvert fald reducere den inflammatoriske indtag så meget som muligt, for at bidrage til et mere antiinflammatorisk miljø i både mavetarmsystemet og det igennem hjernen. En anden vigtig ting er søvn. Når vi sover om natten, jamen så er det der, at kroppen udrenses, og der kroppen heler, og hjernen har behov for søvn, når vi har fået hjernerystelse. Det er normalt at sove enormt meget i starten. Det hjælper ikke nødvendigvis en mere at sove mere. Man skal gå efter cirka det her gennemsnitlige sted mellem 8-9 timer, og det er vigtigt at komme ned i den dybe søvn, altså i REM-søvn. En tredje er motion. Det er vigtigt at så hurtigt som muligt komme tilbage til et normalt aktivitetsniveau. Også når vi snakker gradvis eksponering i forhold til ens kredsløbsmæssige funktion. Inflammation i hjernen er med til at give symptomer, og en måde at reducere inflammation i hjernen på er via blodgennemstrømning. Så derfor er det altså vigtigt i forhold til motion at prøve relativt tidligt, lige så snart man kan, at faktisk komme ud og teste sig selv af, se om man kan gå en tur, uden at forværre ens symptomer markant. Det vil simpelthen hjælpe kroppen til at finde hurtigere på plads. Gradvis eksponering, jamen så snart det egentlig er muligt eller overkommeligt, jamen så skal man ikke være bange for at forværre ens generelle tilstand eller ens symptomer vedvarende, selvom man oplever en kortvarig forværring. Et eksempel er, at folk med hjernerystelse kan blive meget lyssensitive, så man har lyst til at have solbriller på for at skærme sig fra lyset. Problemet ved det er, at jo mere man skærmer sig over for lys, jo mere sensitiv bliver man over for lys. Så det hjælper ikke rigtig en til at komme tilbage til ens normale tilstand, hvis der er ting, man afholder sig fra, eller ting, man passer for meget på, for at undgå at få symptomer. Generelt set, hvis det er noget, som rent faktisk provokerer ens symptomer, så er det højst sandsynligt noget, man skal gøre mere af for at presse sig selv tilbage til en normal tilstand. Det skal bare være inden for rimelighedens grænser. Og det sidste gode råd, jamen, det er simpelthen at blive testet og komme ind og blive undersøgt. For hvad der er ens hovedproblematik, og hvad der rent faktisk er det, der er med til at give en symptomer. Det er rigtig vigtigt at komme ind, så snart man har fået hjernerystelsen, fordi at man ved, og man har påvist det via studier, at jo tidligere man får bliver undersøgt, jo tidligere man bliver diagnosticeret og faktisk bliver vejledt i, hvordan man skal forholde sig, jo lavere er risikoen for at få længerevarende og vedvarende symptomer. Og det er altså en stor procentdel af hjernerystelsespatienter, der får. Så derfor er det enormt vigtigt, så tidligt som muligt at komme ind og blive undersøgt og blive testet for at vide, hvordan man skal holde sig, hvad man skal gøre for at komme tilbage til sin normal hurtigst muligt. Så det var lidt om gode råd.